Goddag folkens, hej! Øhm, det er fredag, det betyder, at der er weekend lige om lidt, og jeg skal ud og fiske i morgen, det glæder mig helt vildt meget til. Men, det jeg lige vil slå et slag for, det er de her. Øhm, det her er det her sådan relativt store, rimelig ragnarok-projekt, som, øh, som jeg har kastet mig ud i, som jeg har valgt at kalde Danmarks Og det er fordi, at øh, torsdag den 10. februar, altså torsdag om 13 dage, der øh, skal vi lave en Danmarks Rekord. Øhm, og det skal forstås på den måde, at øh, det, jeg har tænkt, der skal ske, og det, der kommer til at ske, det er simpelthen, at, øh, at jeg prøver at samle så mange af alle jer derude, som overhovedet muligt, til at binde de her fire fluer, altså en flamme, en koverbasse, en sandstorm, og så en, øh, en, hvad den hedder, den hedder sort sølvrev. Øhm, det er fire rigtig, rigtig gode fluer, øh, som er relativt simple, så alle kan være med, men det, som er hele planen, det er, at vi simpelthen skal prøve at samle så mange, som vi overhovedet kan, til at lave... De samme fluer på samme tid. Øhm, og så på den måde sætte en Danmark-rekord i hver flest mulige mennesker, der binder de samme fluer på samme tid. Så det kommer til at foregå på YouTube. Der ligger også her på øh, på, hvad det hed, på Facebook, der ligger en begivenhed, som hedder Danmarks-rekord øh, i, øh, i fluevinding. Øhm, Danmarks-rekorden, tror jeg bare, det hedder. Øhm, og, øh, og som sagt, det vi så kommer til at gøre, det er, at på den her aften, klokken 8, torsdag den 10., der sætter vi os ned, og så binder vi de første to af de her fluer. Så skal vi se, hvor mange vi kan samle om det. Øhm, og det håber jeg selvfølgelig, at vi kan være en hel masse til. Der er også nogle, øh, nogle forskellige ting at nu, Nog, Vi kører lidt, kom, kommer til at køre lidt konkurrencer i løbet af aftenen, og, og alle sådan nogle ting der. Men simpelthen for at prøve at skabe så meget øh, sammenhold, og så meget samvær som overhovedet muligt. Når nu vi alligevel sidder derhjemme, og øh, og skal binde nogle fluer på sådan en, øh, sådan en kedelig torsdag. Så... Øh... Udover det, så, så selvfølgelig for at være med i det her, der kræver det sådan set ikke andet, end at man bare tuner ind den aften på, på YouTube, og så går jeg ud fra, at, at vi går ud fra, at, at de folk, som er med, i hvert fald de fleste af dem, binder, og så vælger vi så at sige, at det er det antal, som der er. Men, øh, men, har du ikke materialerne til de, her, øh, her fluer, så har jeg lavet et materialesæt, som så du kan købe materialerne til alle de her fire fluer, så du kan være med til det her øh, på aftenen. Øh, det ligger ind på Nordic Angler, så der er også et link her under videoen, eller også er det over videoen, det ved jeg ikke, men der er i hvert fald et link til det her materiale. Sæt. Det er sådan, at vi trækker låd om et gavekort på 1.500 kroner blandt alle de personer, som har købt det her materialesæt. Så det er i hvert fald den ene af konkurrenterne. Som sagt, så er det her fire virkelig, virkelig fremragende fiskefluer ud til kysten. Også fiskefluer, som virker lige nu. Så der er sådan set ikke noget for gjort i at købe sådan et sæt her. Jeg vil våge den påstand, at både de her fire fluer er sat sammen i forhold til at være så relativt billige som muligt i forhold til materialer, men også i forhold til, at så har man fire meget forskellige fluer, som fisker meget, meget forskelligt på forskellige tidspunkter i året. De er også alle sammen fremragende til tægt de her, hvis det skulle være. Så øhm, kunne du godt tænke dig at være med i det her Danmarks rekordforsøg, øhm, som Nordic Engles øh, står for at og, og, og stable på benene, øhm, så skal du sådan set være, bare være klar torsdag den 10. kl. 8 til at sidde og binde med. Øhm, har du ikke materialerne, som sagt, så kan du købe dem øh, til, til det her materialsæt. Så. Øhm Danmarks rekorden i fluevinding bliver mega fedt. Det som så også lige er det er øh, selvfølgelig skal jeg også lige nævne at 14 dage efter vi har sat en Danmarks rekord, så prøver vi at hype det her endnu mere og få endnu flere folk med sådan noget, sådan så at hvis vi er heldige, så kan vi faktisk lave en rekord mere. Så øh, ja, det var bare lige det her på, øh, på sådan en øh, ja, sådan en sådan en dag som i dag. Så øh, jeg glæder mig utrolig meget til det her. Jeg tror, det bliver ragnarok og sjovt og gøjl og gak og spas. Og, og selvfølgelig, at der er så mange som muligt, der vil være med. Så ind på Nordic Anglers. Find dig et materialesæt. Find begivenheden her og, og melder dig til. Og ellers, hvis du synes, det her det lyder sjovt og interessant, så, så del lige den video her. Sådan, så, så mange som muligt. Vi kan få så mange som muligt overhovedet med til, til det her projekt her. Tusind tak, fordi du kiggede med. Og god weekend derude også. Hej.